kan også gå i runde to med det. Hvis den gider. Den her kommer der nok ikke. I skal bare sige, hvis jeg skal have en intro til min video, og den her, den kommer nok ikke til at blive klippet så meget i, medmindre den bliver for lang. Og det er sådan nogle ord, jeg ikke kan lide. Gun, det er en pistol. Fordi de er meget svære. Jeg kan godt lide clay. Ah, det ligner mig. Jeg kan godt lide clay og uld. Jeg tror, jeg skal bruge det og det her. Så hvis nu, at den skal skyde. Og så hvid, det er måske smart. Det er sådan noget her, jeg bare er elendig til at bygge. Okay, den skal være meget højere. Så vi har hellere haft Pokémon. Og selvom det er svært, men det er det nok ikke. Eller det er det nok, fordi man skal lave større ting, og folk har flere forventninger. Men jeg kan nå at lave to. Det er virkelig noget af det grimmeste, jeg nogensinde har i det her. Jeg har aldrig nogensinde set noget af det. Jeg skal få sådan en der til den. Ja. Ja. Og så en træer, og vi laver så sådan. Bum, bum, bum. Bum, bum. Og ja, sådan nok particle effects, vi skal lave. Nej, explosion. Lav, drip, lav. Mob spawner flames eller explosions. Mob spawner flames. Sådan. Okay. Abonance. Abonance. Ja. De fire dem. Så skal jeg ind her og... se lidt epic ud. Okay. Jeg havde okay, den der, den er lidt... Okay. Jeg ved ikke lige, om det er det bedste. Hvis nu vi laver en hånd, der holder den. Clay. Lad. Det her, det ligner i hvert fald. Ups. Det er et af de ord, der måske er mest vanskelige. Et minut igen. Ligesom sidste gang. Der fik jeg ikke lige talt helt ud. Jeg kan heller ikke huske, hvad jeg vil sige. Okay. Den tommelfinger. Nu skal vi lave arm til den. Derby face, men vi kan nu lave en derby face.
Det var ondt. Sagde, det var bedre med explosions. Okay, den er faktisk ret god. Lad mig gå i den. Ikke epic. Ikke epic. Den er... Okay. Men hvor er patronen? Eller den der en, man skyder med? Okay, lad os OK for den. Okay, der er heller ikke nogen patron på den her. Det er bare fordi, jeg ved bare ikke, om jeg er kommet til at lave. Har han den der en, man gør det ved? Ja. Den er faktisk god. Jeg har aldrig sådan prøvet at hende epic. Åh, han har brugt dit liv til den der en. Åh. Det er de fleste. Jeg taber den her. Jeg blev nummer 4 sidste gang, så jeg må tabe den her gang. Okay, lidt med to. Åh. Okay, det her, det skal så lige en blod eller et eller andet. Okay. Undskyld. Jeg er ked af. Okay, den er lidt vild. Okay, den er god. Det er bare mig, eller det her super... Super poop, man! Vi slet det kan noget for kende. Okay. Lad os se, hvad der er inde i den her dispenser. Kan man det? Kan man det? Kan man det? Åh, det kan man. Men så fald er den god. Ja, jeg skal bare sorry ved dem alle sammen. Fordi den ikke er god. XD, jeg ved, jeg har aldrig nogensinde. Okay. Se. Undskyld. Der er den der. Der er de der nogen, jeg havde talt om, jeg også gjorde. OK for den. Okay, jeg blev nummer 6. Men hvad har han lige brugt? Han har mod. Han har mod til det. Det har han mod til. Den mod til. Den. Nå nej, det er jo bare hoveder. Men tak fordi I så med. Og vi ses i næste episode af mine gameudfordringer. Hvor at... Det ved jeg ikke, hvad vi skal spille. Men det finder I ud af... Ups. Det finder I ud af næste gang. Vi ses!